Hej sammen og velkommen til den her video. I går der faldt jeg ned i et rigtig dybt hul på YouTube. Jeg begyndte sådan at se gamle sådan ting, der man så, da man var mindre, og jeg kom ind på Barbie. Og så fandt jeg ud af, at Barbie sådan der havde sin egen YouTube-kanal, sådan hvor hun laver videoer. Og at Barbie, som i Barbie, havde lavet en make-up tutorial. Jeg så den, og jeg var totalt i chok, men fik også en god idé, hvilket altså jeg selv ville sige var en god idé. Jeg tænker nemlig, at her på YouTube, så har det været rigtig populært at lave sådan der, jeg prøver at følge en eller andens makeup tutorial. Og jeg tænkte, jeg vil da prøve at følge Barbies makeup tutorial. Godt nok er den på sådan engelsk, og godt nok er den, hvad det hedder, sådan der Halloween-inspireret. Men stadig! Så det er også grunden til, at jeg har den her virkelig flotte sparkedragt på, fordi at det var det eneste sådan pink og lyserødt overt, som minder mig om Barbie, jeg kunne finde i mit skab. Giver jeg lidt sad moment, sådan der, hvor cute den her er. I hvert fald så vil jeg prøve at følge en Barbie makeup tutorial. Og der er nogle af tingene der i, som er fucking mærkelige. Men jeg tænker egentlig bare, at vi prøver. Og jeg ved godt, den er på engelsk, og det kan godt være, at det ikke er alle jer, som forstår engelsk. Så jeg vil prøve at oversætte den så godt jeg kan. Og jeg ser den. Okay, hej. Min fjernbetjening ligger altså derovre, jeg ved ikke, hvorfor den lige skiftede fra Netflix. Det var så godt. I hvert fald, så vil jeg se hendes makeup tutorial på min mobil. Og I vil selvfølgelig, hvad det hedder, der vil selvfølgelig være noget sådan her, noget, hvor de også kan følge med. Hey guys, so I've been thinking about what I want to do for Halloween this year. And I've been wanting to do something that's really special. Something that really inspires me. So I have decided I'm gonna be a deer. Yay! Okay, hun forklarer egentlig om, at hun havde tænkt meget over, hvad hun ville være til Halloween, og så ville hun gerne være et rensdyr. I like to start with a light foundation all over my face to even out the color. Jeg tager bare den her makeup for, jeg ved ikke, om den passer mig lige nu, fordi at jeg var på Gran Canaria, så blev jeg brunere, og så stopper jeg med at være brunere, så jeg ved ikke rigtig, hvilken farve jeg er lige nu. Men ser hende ikke tage foundation på, men jeg tænker, at selvfølgelig tager Barbie en beauty blender, så det gør vi også. Men vi gider ikke lige gå ud og putte vand på den, så derfor gør vi det med den her. Hej. Then I use a white foundation stick or makeup. I put triangles under my eyes and around the nose and on the forehead and above the eyes and on your eyelids. Then blend it in. Bah, jeg tænker, fordi jeg har ikke en white foundation. Men jeg tænker, ikke godt, jeg er derhjemme. Men jeg tænker, jeg bruger den her fra Anastasia Beverly Hills. Fordi det er det eneste sådan der hvide, jeg har. Og det her, det er sådan lidt ting til læberne. Og jeg bruger den her, det bliver den største fiasko. Og så bruger jeg den her, som jeg plejer at bruge foundation. Men jeg prøver bare i hvert fald at tage det værste af. Ej, hvad er det her dumt. Jeg tror lige, det er gået op på mig, hvor dum en idé det her egentlig var. Jeg tror, det er også her. Okay. Ej. Hvorfor? Kan I se, det er sort? Fuck mig! Of the eyes and on your eyelids. Then blend it in. Ej, okay. Okay, så hvad så skulle vi lige lave det her først? Igen, så lige heroppe. Og for det andet siger hun, nu skal vi bare blende det, så det vil se sådan der ud. Bitch, what the fuck? Okay, vi blender med den her beauty blender, fordi den er ikke brugt lige så meget som den anden. Igen, jeg er det mest hygiejne menneske. Hygiejniske. Okay. Jeg er med på, at jeg ikke er Barbie, og jeg aldrig nogensinde kunne ligne Barbie. Men kan hun ikke få sig en bedre sådan her make-up tutorial? Det her, det er jo, altså, det bliver jo ikke mindre hvidt for helvede. Det gjorde det så på hende, og på hende så blev det også sådan der helt perfekt. Ja, okay. Fuck Barbie. Ej, jeg ser så underlig ud lige nu. Barbie. So then put a shimmery white eye makeup on the lips like that. Then take a darker... Okay, rolig. Nu skal jeg tage shimmery white thing on my lips. Altså, jeg skal tage noget skinnende hvidt på mine øjenlåg. Vi bruger den her farve fra Too Faced Chocolate Chip paletten. Fordi den er sådan der helt hvid, og der er også glimmer i. Så det må være lige det Barbie mener. Igen, ikke noget primer, intet. Og den sagde et swipe. Okay,
Jeg kan ikke lade være med at lave flere swipe med. Okay, hvis der er nogle børn, der sådan følger hendes makeup tutorial og kommer ud sådan her. Then take a darker contour color, light to medium brown. Contour your cheekbones like this. I also put a little bit around my forehead and a little bit under the lower lip. Then blend it in. Okay. Jeg bruger min Shade and Light palette. Jeg går lige og kigger om sådan der, om der er noget, jeg lige skal rette sådan der. Du skal rette hele dit fucking ansigt, Inger. Fuck! Lidt her. The eyes. You want to elongate the inner corner of the eye. Work from the inside of the eye out. Add mascara and voila! Okay. Så vi skal lave en eyeliner. Ja. Yeah. Det var også lige det, som det her makeup look mangler. Jeg har allerede fucket op. Det er super. Okay, hvis jeg kunne lave det rigtigt, så er det ikke så grimt ud. Men jeg kan lave det rigtigt, så er det super. Har jeg nævnt, at jeg fucking hader eyeliner? Okay, jeg lægger en sort øjenskygge i min vandlinje, ligesom Barbie. Ligesom en eyeliner, som ligesom, ja, det. Okay. Og så sagde hun også, at hun tog lidt mascara på, som I kan se. Går det her makeup look mega godt. Men så sagde hun også, at hun tog lidt mascara på, så det gør vi naturligvis også. Og jeg bruger min Vichy Kaffinsen, det kunne jeg godt. Min Bad Girl Bang fra Benefit, som er min yndlingsmascara lige pt. Okay, lad os høre, hvad du så siger, Barbie. Now use a small brush and use a dark brown powder or eyeliner. Fill in your eyebrows. Don't be afraid to make them stand out. Then... Hun lavede lige sin øjenbryn. Sådan her. Med et swipe. Det tænker jeg lidt er en udfordring fra Barbies side af, og se om vi kan gøre det. Så det tænker jeg da bare, vi skal bevise over for Barbie, at selvfølgelig kan vi det. Hun tager en dark brown color, så igen så går vi ind i vores Anastasia Beverly Hills. Okay, og så prøver vi egentlig bare, okay vi skal gøre sådan her. Vi tager altså den sorte. Og så gør vi egentlig bare sådan her. Ligesom hun gjorde. Grammatik. Det går ind i mit hjerte. Men jeg vil også rigtig gerne prøve det. Okay. Det var altså ikke sådan Barbie så ud af straight swipe. Okay. Det kan være, at vi kan redde den. Ej, Inger, du gør det meget værre. Nå, men nu, vi kan i hvert fald ikke se dumme ud, end vi allerede gør, vel? Så lad os lige gøre det. Også i den anden side bare, så vi er... Okay. Then take the brush and powder and extend down from the eyebrows along the top of the nose. Okay, vi skal egentlig bare tage det, som vi har lige lavet vores øjenbryn med, og tage det ned til vores søde lille næse. Ja, okay. And fill in the tip of your nose like this. And the final touch. Okay, så skal vi bare gøre sådan her. Put white dots on my cheeks and above my eyes. Ta-da! Oh, wait. Okay, så det Barbie-pigen her prøver at fortælle mig, det er, at vi bare skal putte nogle små prikker på. Små hvide prikker på her. Og så vil vi altså ligne et rensdyr. Så lad os prøve, for Barbie har altid ret, og Barbie kunne aldrig finde på at lyve. Det kiler. Det her er simpelthen det endelige resultat. Okay, det her
var mig, der prøvede at følge en Barbie makeup tutorial. Det her er højst sandsynligt noget af det dummeste, jeg har gjort i hele mit liv. Og jeg håber så meget, det vil jeg være. Hvis ikke du har abonneret, så synes jeg 100% du skal abonnere, hvis du gerne vil se andre meget mærkelige ting. Hvis du har nogle idéer om, hvad jeg kan lave i min næste video, så smid en kommentar. Det ligner bare ikke, jeg har noget hår. Hej. Husk at trykke på den der lille klokke, der er dernede. Det har jeg aldrig sagt før i en video, men jeg synes, I kunne gøre det, fordi så får I en notifikation, når jeg uploader en video, så hvorfor ikke gøre det? Like, huh? Why wouldn't you? Men ja, i hvert fald, tusind tak fordi du så med. Jeg håber, at du nåede videoen, og så ses vi i min næste video. Hej!